For det første, så er der flere kunder i butikken. Altså, der er jo flere, der henvender sig. Og så får jeg rigtig meget positiv respons på, netop fordi vi har lavet det på den måde, vi har lavet det på, hvor vi har lavet lidt humor med ind i det. Jeg er fuldt booket og har positiv respons, både på videoerne, men også på mine resultater. Men jeg hedder Mads, og det er mig, der har Fitnessfys. Jeg er fysioterapeut, personlig træner, og jeg har været det i snart 15-16 år. Jamen, jeg tror på det. Jeg har altid haft travlt, og på det tidspunkt, der var jeg omkring 80% booket, hvilket er meget godt for en fysioterapeut her i Roskilde. Og jeg havde haft kontakt med nogle andre, som hjalp med markedsføring omkring det her med, at jeg skulle begynde at lave nogle videoer. Det var det, der ligesom var fremtiden. Jeg vidste godt, det var den vej, jeg skulle for at få fyldt de sidste 20-15% op. Ja. Men de andre, jeg havde snakket med, det var nogen, der foreslog mig, at jeg skulle lave 2 reels hver dag. Og nogle gange så måtte det være, hvad jeg spiste til frokost og altså nogle andre ting. Det synes jeg virkede en lille smule for useriøst i forhold til det firma, jeg så har. Du virker meget dedikeret omkring det, du laver, hvor mange af de andre, de virker som om, de gerne vil sælge noget. Ja. Og det er jo selvfølgelig også det, man skal, men når man, som virksomhedsejer, som jeg, gerne vil ind på sådan et marked. Der er rigtig mange, der kalder på en, gerne vil hjælpe en. Du får mails dagligt fra alle mulige mærkelige, men det, der gjorde forskellen, det var, at jeg kunne mærke, at du virkelig brænder for det, du laver. Ligesom jeg selv brænder for det, jeg laver, selvom det er 2 forskellige brancher. Og jeg tror, det var ligesom det, der gjorde, at jeg ligesom hoppede ud i det med dig, fordi alle de andre har jeg jo ikke sagt ja til. Altså som sagt, så var jeg jo ikke den, der var glad for at stå for et kamera, hverken privat eller i forbindelse med min virksomhed. Jeg har taget nogle billeder sammen med mine kunder, hvor jeg ligesom har fortalt sådan et almindeligt foto, hvor jeg fortalte, hvordan det var gået med deres fremgang. Med det der med at skulle præsentere mig selv på en video, det var en lille smule grænseoverskridende. Men det er jo igen der, hvor du har været god at spare med, så vi ligesom fik det bedste ud af situationen. Og så har jeg jo rent faktisk fundet ud af, at det taler videoerne også for tydeligt, at jeg faktisk er meget dygtig til det, og det er jo noget, du har fået frem. Og vi ligesom har samarbejdet omkring, hvordan overledes, hvad videoerne skulle indeholde, og hvordan det skulle klippe sammen, så det både blev noget professionelt, og så er der jo også gået hen og blevet noget humor i det. Ja. Jeg er fuldt booket og har positiv respons, både på videoerne, men også på mine resultater. Hvis du har et produkt, du står inden for, og nogle kompetencer, som man ved, man har, så er det sådan set bare at sætte sig ned sammen med dig, og så udarbejde en eller anden plan for, hvordan man ligesom kan vise de potentielle kunder og klienter, man har, hvad det er, man egentlig gerne vil. Du har jo mødt mig fuldstændig der, hvor jeg er med de kompetencer, jeg har, og ligesom fået solgt dem. Så jeg tror, hvis der sidder nogen derude, så er det bare at prøve at gøre noget ved det. Der kommer ikke et eller andet stort kamerahold ud med en masse dialog og en masse ting og sager, du skal. Du bliver ligesom mødt, hvor du er, og hvordan får du ligesom hjulpet vedkommende her mig med at udvikle og fokusere på de kompetencer og det, man har, det man sælger. Det er bare at hoppe ud i det. Det kan kun anbefales.